skal du jo ikke stå og sprøjte på kameraet, vel? Nej, nu skal du ikke håbe, hvad var det, jeg havde i lommen her? Hvad? Hvad var det, jeg havde i lommen? Havde jeg noget i lommen? Hvad var det? Åh, hvad? Ja, faldt den ned, eller hvad? Skulle du ikke have den alligevel? Ja, skulle du ikke have den alligevel? Nej. Åh, men du gik efter den, gjorde du. Ja, du gik efter den, gjorde du. Ikke også? Ja. Og du drikker noget vand også. Og du tog dem, jeg havde i den anden lomme, ikke også? Ja, du tog dem, jeg havde i den anden lomme. Hvad? Det ser da ud, som om du har det lidt bedre i dag. Ja. Hvad så? Skal jeg ud og finde noget græs til dig, måske? Skal jeg ud og finde noget græs? Fik du øje på en fugl? Hvad? Fik du øje på en fugl? Var der noget heroppe? Hvad? Hop. Var det godt at komme lidt udendørs? Ja. Skal jeg prøve at gå over og finde noget græs til dig et sted? Hvad? Eller skal jeg egentlig hellere bare blive siddende her? Hvad? Hvad siger du? Du ser da meget kvikkere ud i dag. Ja, hvad siger? Jeg kan slet ikke se, at I er alt for gode til at luge herude. Jeg kan ikke finde noget ukrudt overhovedet. Nu futter han. Nej.